Hej med dig. Jeg hedder Axel. Hej. Må jeg sidde her? Okay, drenge. Velkommen til første udfordring. En rigtig mand skal være determineret og skal kunne give retning. Hvem er du egentlig? Hvem jeg er? Jeg kan ikke kende dig fra skolen. Nå. Nej, jeg er også lige flyttet til med min mor fra København. Kom, lige sammen. Altså alle, der er med på den her tur, har glædet sig i virkelig lang tid. Nå. Hvad laver du? Jamen, jeg vil bruge maps. Gør de andre sikkert også. Jeg synes du ikke, det er lidt creepy? At to voksne mænd tager en masse små drenge uden hytte for at lege. Ja. Jeg skal lige tisse. Så jeg tisser. Du mapper. Hvad er koden? 1, 2, 3, 4. Hvad siger du, okay? Jeg ved sgu ikke med ham, William, der. Men han virker altså virkelig som en ordentlig bøv. Altså han er cool nok. Jeg synes altså, du virker mere cool. Hvem bor du egentlig på værelse med? Jeg bor bare alene. Altså jeg forstår ikke helt, hvor længe jeg skal gøre det her. Ja, det er fint, det der. Ja, du skal bare trykke til. Kom nu, Lav. Bare gør det. Lav! Lav, du skal vælge en makker. Jeg vælger William. Seriøst. Hvorfor valgte du egentlig William tidligere? Det ved jeg ikke. Skal vi lave noget? Så er det finalen, drenge! Kom så! Kom så, boys! Kom så! Tillykke med det. Tak for hjælpen. Kom så, drenge! Kom så, drenge! Kom så, drenge! Kom så, drenge! Kom! Ja! Altså, er du sur på mig? Eller sådan noget? Nå, hvad så, Lav? Tror du tisser, eller hvad? Det var ikke, fordi jeg prøvede at gøre det værre. Du kan det fandme heller ikke lige frem bedre, Axel. Du skal altså ikke tage dig af dem. Vel, det ved du godt. Hvad fanden har I gang i? Ja, jeg skulle have sagt noget. Skrid. Skrid for helvede, Axel. Du gør det helt meget værre. Så er det. Men det er det bedste, du kunne. Det var et fucking tøsespark. Ja, det er fucking tøsespark. Altså, jeg har set piger spark bedre end det der. Jeg er så ked af det, jeg sagde i går. Det var ikke... Du var virkelig en klaphat. Det ved du godt, ikke? Du ved godt, du ikke behøver at være ligesom dem. Ikke? Du er cool, som du er. Jeg vil altså bare sige, at jeg er virkelig ked af, hvis du har misforstået tidligere. Bare lad mig være, okay? Svans.
Så jeg er ikke til fyr. Ved du egentlig, hvem det var, der sladrede til de voksne? Det var Axel, var det ikke? Jeg vidste det. Undskyld. Vi er cool, Lav. Er det koldt, hva'? Er det koldt? Fucking rotte. Det er lille rotte. Hvad? Kan du mærke det? Kan du mærke det? Jeg tænkte faktisk på noget. William, slip ham! Så fuck af med dig, Lav, hvis du ikke gider. Ja, præcis. Jeg tæller til 3. 1, 2. Er du okay? Tak. Ja? Hvordan føles det? Det gør ondt. Ja? Føles det godt? Også? Ja, nej, den er fed. Ja, ikke? Jo. Jeg er ikke sådan en rigtig mand, som man skal være her. Nå, så skal vi sgu hjem. Ja. Endelig, var. Det har sgu da været en markedstur. Jeg har fået en ny ven. Nå, det var spændende. Hvad med det? Gift.